Jamen, så har jeg fanget Marie Sonne fra Okkerskolen. Marie, kan du give en kort beskrivelse af kampen fra din vinkel? Altså, begge hold starter rigtig godt med rigtig meget fight. Og så, som kampen skrider frem, så bliver det mere med Nexø, der får overtaget. Og så de sidste minutter, så er det dem, der har de store chancer. Ja. Men vi står imod, og så bliver det 0-0, og så kommer vi ud i straffespark, og den vinder de så. Ja. Marie, hvad kunne du give til Bartisbakken-skolen? Fordi jeg ved, I nåede langt sidste år. Et godt råd? Altså, jeg så jeres sammenhold, og det er noget af det vigtigste. Og så, ja, I spiller rigtig godt sammen. Det skal I fortsætte med. Tak for det.